Hej alle sammen, og velkommen til min nye video. Den her gang, der skal vi spille noget Slender. Så det skal nok blive rigtig uhyggeligt. Og I skal huske, at for at se den her video, så skal I have lyset helt slukket, for det bliver... Det bliver ikke godt det her. Så er I klar? Så skal I... Det er første gang, jeg nogensinde spiller. Jeg har aldrig spillet det her spil før. Så skal jeg vide, hvordan det kommer til at gå. Okay, lad os få slukket lyset. Og så lad os bare gå i gang. Okay, så nu er det tid. Så skal vi se, om der sker noget hyggeligt, hva'? Okay. Go on, Slender. The 8 pages. Pas på ikke at bruge alle batterierne, jo. Der var ikke noget, så. Det var lidt uhyggeligt.
Wow, det får godt nok uhyggeligt. Mit hjerte banker helt sindssygt lige nu. Nå, men vi ses næste gang, og husk at like, favorite og subscribe.